Velkommen til denne introduktion til Adobe Illustrator. Jeg skal sige, at det er Illustrator CC, den seneste opdaterede version. Og i den nye version, så ser startskærmen sådan her ud. Og her har man et godt overblik over, hvilke dokumenter man sidst har anvendt. Her kan man se, hvornår man har anvendt dem, og størrelse og hvilken type dokument det er. Man har også adgang til sine biblioteker og presets. Nede i bunden kan man finde nogle videoer, som Adobe har lagt op, som man kan finde inspiration i og lære lidt om Illustrator. Man kan åbne dokumenter, hvis det er et dokument, som ikke er en af de seneste her, eller man kan oprette en ny, som vi vil gøre nu ved at klikke her. Og her kan man starte med at navngive med den samme. Og man kan vælge, hvad dokumentet er rettet mod, om det er print, web, eller om det er måske noget mobildesign eller video. Og i det her tilfælde, så er det til print. Og vi vil vælge, at det er en A4. Og vi kan se, at nu her, der står den til points, og derfor har den sådan nogle sjove formater der. Så jeg vil, da det nu er til print, vil jeg vælge millimeter, og så kan man se, hvad størrelsen af A4 så har. Og her er noget bleed. Vi kan godt tage den med det samme. Bleed, det er, hvis man sætter noget til tryk ved et eksternt trykkeri, så skal det være lidt mere, man kan sige, luft omkring. Det vil sige, dokumentet skal faktisk gå lidt ud over grænserne. Hvis man forestiller sig, at man har noget med en sort baggrund, så er man nødt til at den sort farve gå ud over selve det område, som en A4 dækker. For i det øjeblik, de standser, lad os sige, postkorten ud, så er det ikke sikkert, at de kan ramme den helt lige i skabet. Der skal simpelthen være lidt luft til hver side, for at man sørger for at få en baggrund, der er farvet helt ud til kanten. Lægger man ingen bleed på, så risikerer man, at man kan få en lille hvid streg i foroven eller en af siderne. Simpelthen fordi, at man kan ikke indstille stanseværktøj, så den klipper fuldstændig præcis. Og vi vælger, at det er smyg, og klikker OK. Og så har vi vores dokument her, og her kan man se, at bleeden, den er formet med den røde streg hele vejen rundt om dokumentet. Og det vil sige, at hvis skulle man lægge en baggrund på, for eksempel ved at tage sit værktøj herover, så lader man den gå helt ud til kanten her. Vi kan prøve at klikke her. Lægger den helt ud til kanten der, og kører den over der. Kører man længere ud, kan vi prøve at tage en anden fyldfarve. Så vi tager en blå der, vi kan lade være med at lægge en streg på det, eller en stroke på. Så er det altså kun her, det kommer med til. Sådan der. I det øjeblik, man så sætter noget til tryk, så har de det stykke her imellem det hvide dokument og ud til bleeden der kan de også, hvis de klipper lidt til højre, så vil der stadig være nok luft herover til, at hele baggrunden får den her farve, hvis vi selvfølgelig havde den fylde hele baggrunden. Så er der blot fra wall to wall her. Og det vil sige, at når de på et tidspunkt får vores dokument ind og har produceret den her, skal standse den ud, så har de altså den margen her fra den sort, som sort her og sort her. Det vil sige, det er kanterne af vores dokument. Men så kan de regulere den lidt til side, fra side til side, og så vil den stadigvæk være helt fra kant til kant med den blå. Man skal selvfølgelig ikke, vi kan prøve at tage vores tekstværktøj her, og skrive tutorial. Vi tager vores selection tool, laver den lige om til hvid, og da nu vil være, så kan vi lave det til en noget større tekst. Hvis jeg lader den gå uden over kanten, jamen så vil den altså blive kappet et eller andet sted her, det vil sige, den går ikke. Men det vi arbejder med skal stadig være inden for det sorte her. Men hvis man går udenover, så bliver det klippet. Så husk den. Og jamen, Illustrator er bygget op af en menulinje, som man kender fra stort set alle programmer. Det er selvfølgelig en PC-version, og man kan se, at jeg kører den i en engelsk udgave, og det vil jeg også anbefale, at I gør. Det er langt nemmere at køre den engelske, da tutorials og tips og tricks, det oftest er på engelsk, så er det noget nemmere
og køre den samme version som dem, der har lavet videoen eller skrevet nogle tips og tricks. Altså, så skal man til at sidde og oversætte, eller hvis de viser, at man skal gå ned i en menu, så skal man til at finde ud af, okay, så hedder det lige pludselig noget andet. Det giver kun bøvl. Jeg har prøvet det, fordi jeg tænker, det var smart at have den på en dansk. Det er ikke smart at have den på en dansk. Men menulinjen, og vi har forskellige værktøjer heroppe, eller informationer, og her har vi jo vores værktøjskasse over, som består af en lang række ting. Og over i vores anden side herovre har vi andre ting, det vil sige, her har vi for eksempel vores farver over, og der der ligger også andre under det. Og vi har, det er så den samme, som man får der af Color Guiden, fordi det vil sige, de er i den samme blok. Og der er appearance, altså hvordan ser dokumentet ud, det vil sige, hvis vi vælger vores blå her, så kan man se, at opacity, det er default. Vi kan gå ind og klikke på den her, så kan vi ændre, hvor gennemskinlig skal den være. Nu vil den blive en anden lysfarve. Så nu er den 66% mættet, nu er den 100%. Så nu er der ikke noget, der kan trænge igennem den overhovedet. Og man kan ligesom i Photoshop vælge forskellige modes, om det er normal eller hvad det er. I det her tilfælde så er det normal. Men sådan er der en lang række hernede, og man har brushes og ting og sager. Og de her, hvis man ikke har åbent den, man gerne vil bruge, man kan se, man har heroppe for eksempel, nu kører jeg i den, der hedder Essentials, altså basale. Hvis jeg skulle arbejde med noget med layout, så kunne jeg klikke her. Men man kan også altid gå herover under Window. Her har man alle de muligheder, man har. Det vil sige, hvis jeg gerne vil se Color Themes, så trykker jeg bare på den. Så kommer den her. Og hvis jeg gerne vil have den til at ligge herovre, så trækker jeg den bare over ind til den får den her blå linje der og slipper den. Derovre, så har vi den. Okay, minimere den der. Det vil sige, hvis jeg skal have den der, så klikker jeg på den igen, så går den tilbage dertil. Man kan også, ligesom jeg har gjort med layers her, trække dem. Jeg lige prøver at køre den væk der. Hvis jeg tager min layers, så siger jeg vil gerne have den liggende flydende herude. Der kan være nogle gange, man gerne vil have det, så kan man bare trække den fri af det. Så kan jeg anbringe den hvor som helst på skærmen, jeg har lyst til at have den. Og i det øjeblik, jeg har den tilbage igen, trækker jeg den ud fra den og slipper den. Det er lidt. Nogen kan godt lide, at der ligger flydende objekter rundt omkring over det hele. Andre har det bedst med, at de er organiseret sådan her. Så er man lidt til OCD-siden, så kan man have det sådan her. Og klikke dem der og tilbage igen. Jamen det er sådan set stort set, hvordan Photoshop er lagt ud, eller Illustrator er opbygger det. Man vil kunne se, at Adobe de prøver at strømligne det sådan lidt, at hvis man arbejder i Photoshop og over til Illustrator, så bliver man ikke totalt overrasket over, hvordan tingene ser ud. Der er mange genkendelige ting i det. Man kan heroppe foran se, at nu man kan se, at det den blå rektangel, vi har lavet her, der kan man se heroppe, hvor den er placeret, altså X- og Y-aksen. Man kan se, hvor høj den er, hvor bred den er, og hvor høj den er. Og man kan, hvis man vil gå ind og ændre på forholdet, så kan man se her, at hvis jeg ændrer på den nu, ændrer værdien her, så kan man gøre, at man skal være låst til den anden, så man beholder forholdet, eller man vil gøre det sådan, de ikke hører sammen. Det kan man gøre, som man har lyst til. Men tit så vil man bare tage sit vælgeværktøj og trække tingene. Det må man gerne have det. Vi prøver lige vores baggrund gå her. Kan gå over i vores layers, altså lag. Illustrator har opereret med lag på samme måde som Photoshop gør. Og man kan se, når jeg har valgt det her lag, så kan man, eller det her objekt, så kan man se, hvilket lag det ligger på. Det vil sige, hvis jeg opretter et nyt lag ved at gå herned til Create New Layer, så kommer der et lag ovenover. Så kan jeg stadigvæk se, at det her, det ligger altså på lag 1, fordi den har den her. Hvis jeg gerne vil flytte den til et andet lag, hvis jeg under mit arbejde, for at sige, den skal altså ikke ligge der, den skal ligge på den der, så kan jeg bare venstre klik og trække den op og give slip. Så får den anden farve, fordi ja, så er der styr på det. Og man kan også se her i det lille nærmest thumbnail, at det er en blå.
Og jeg kan også ligesom i Photoshop gå ind og klikke på den og kalde den noget, der giver mening. Tryk på enter, så hedder det lag lige pludselig blå. Man kan også, her har man et øje for at se, hvad kan man se, hvis jeg klikker den væk, så er den væk. Nu er den tilbage igen, og hvis jeg nu skal det lag, jeg vil ikke risikere, at det lag bliver flyttet på nogen måde, så kan jeg låse det. Så kan jeg ikke gøre noget ved det lag, jeg kan ikke tilføre et nyt objekt på den, jeg kan ikke ændre noget på det lag. Men jeg kan selvfølgelig lave et nyt lag ovenover, og lave noget på den. Nu vil vi prøve at lave en ellipse, og da vi vil lave en helt rundt, så holder vi shift og alt ned, og trækker. Så fik vi en figur der, den kunne vi give en anden farve. Så er den der, gå tilbage til vælgeværktøjet, og vi kan se, at den er valgt. Og vi kan også se, at her på lag 3, der har vi det her lille mærke, der viser, at det er den, der ligger på det lag, og vi kan også se den figuren der. Så det er sådan en kort introduktion til, hvad Illustrator er. Jeg vil lige slutte af med at sådan komme med den store forskel på Illustrator og Photoshop. De fleste starter sikkert med Photoshop, medmindre man er grafiker. I Photoshop, som jo er et billedbehandlingsprogram, der opererer man med pixels, det vil sige, det er pixels, man går ind og bearbejder. I Illustrator, der er det vektorgrafik, og populært så kan man sige, at i Illustrator, der er det sådan set ren matematik. Illustrator var oprindeligt et program, som blev lanceret til brug for arkitekter og sådan. Og man kan se det ved, at hvis man, lad os prøve at tage zoom-værktøjet her, så kan man se, at lige nu, der er vi zoomet ind til 100%. Hvis man forestiller sig, at vi var i Photoshop og begynder at zoome ind, nu har vi zoomet ind til en størrelse på 300%. Hvis man havde lavet noget i Photoshop og zoomet ind til 300%, uanset om det var et billede eller noget, man selv havde lavet i, hvis vi havde lavet det her i Photoshop, så ville det nu simpelthen være pixeleret. Den her kant vil ikke være skarp mere, men uanset hvor langt vi zoomer ind her, så står den stadigvæk knivskarp. Og det skyldes, at det er vektorgrafik, altså det er matematiske udregninger, der ligger bagved. Det er ikke sådan, det er i Photoshop. Så det er den store forskel. Så skal man lave noget grafik, også med billeder i Illustrator, eller så skal man bruge Illustrator. Jeg vil også stadig sige, at hvis man tager et billede, som har en vis størrelse, lægger ind i Illustrator, og begynder at gøre den større, end det oprindelige var, hvis man har fundet et billede på 5x5 cm, og begynder at trække den ud, så den bliver 10x10 cm, så bliver den stadigvæk pixeleret, fordi det er jo stadigvæk et Photoshop-element, som ligger herinde, så man kan altså ikke tage billeder og skalere op i voldsom størrelse, så vil de også pixelere. Men den grafik, man producerer i Illustrator, den kan man skalere. Så den gode grund til at bruge Illustrator, det er, hvis man skal lave grafik til web eller print, så er det Illustrator og absolut ikke Photoshop. Jeg håber, I har fået lidt ud af den her lille video, og jeg vil skynde mig at producere nogle flere, så vi kan komme videre med både at lære værktøjer at kende, og hvordan man laver forskellige ting. Men tak for nu.